Fitness er blevet danskernes foretrukne måde at dyrke motion på. Næsten 500.000 er nu medlemmer i et fitnesscenter, og alene det seneste år er 70.000 flere kommet med på fitnessbølgen. Det viser nye tal fra Idrættens Analyseinstitut. Gitte Jacobsen er en af de nye fitnessdyrkere. Hun er især glad for fleksibiliteten. Der er meget frihed, hvornår man gerne må komme. Der er lange åbningstider, og derfor kan jeg godt lide det i forhold til et specifikt hold, du skal komme til hver uge på et bestemt tidspunkt. Jeg nyder også, at der er mange i min omgangskreds, der er meldt ind i fitnessen, og derfor så er det en god måde at mødes, måske ikke at lave det hele sammen, men stadigvæk at kunne mødes bagefter. Det seneste år er der oprettet 44 nye fitnesscentre, så der nu er 420 i alt.